Det bliver vist nok aldrig trivielt at genopleve foråret. Jeg har aldrig hørt nogen sige, det første forårsdag, det er godt nok træls. Tværtimod, vi oplever de første forårsbebudere som forårs gensyns glæder, der giver et velkommen løfte til vores velbefindende. Det kan for eksempel være forårsvarmen, der får os ud af hulen til sæsonens første kop kaffe på en bænk i haven. Det kan være synet af de første lysegrønne bøgeblade, eller en lille buket stemmorblomster i en vase på et bord. Eller det kan være de første stære på tagryggen. Eller synet af viben på en mark, når vi kører i landskabet. Eller sangen fra lærken, der slår sin triller, hvis man er ude og gå en tur. Eller naboens nyudsprungne paradisæbletræ. Der er rigeligt at forundres over og glæde sig over. Da jeg blev gift med Kirsten og flyttede til Hov, opdagede jeg, at forårsbebuder nummer et, det var nyheden om den første stenbider. Jeg anede ikke, hvad en stenbider var. Det gik som en løbeild fra hus til hus gennem hele byen, når en fisker havde landet den første stenbider. Der kom stenbider. Og folk smæskede sig i den her uhumsk udseende fisk. Hver familie havde sin foretrukne måde at lave dem til på. Og vi blev budt på stenbider hos mine svigerforældre. Og Kirsten talte ikke om andet end den forestående gourmetmiddag. Jeg har nu boet i Hov i 45 år, og til min kones store fortrydelse har jeg aldrig følt trang til at smage på delikatessen. Alene navnet på hunden, der hedder en kvæbso, det kan jeg få en til at trække følehornene til sig. Det er for øvrigt fra kvæbsøerne, at man får den danske udgave af kaviar. Jeg forbinder også foråret med forskellige sange. Når far foreslog, at vi skulle synge velkommen lærke lille i søndagsskolen, så vidste vi, nu er der forår. Og der er vist ingen af os, som er blevet træt af at synge brorsons op alt den ting, som Gud har gjort, selvom den har 11 vers i den forkortede udgave, vi synger. Man siger, at det er det smukkeste digt, der nogensinde er skrevet på dansk. Jeg ved ikke, hvordan man finder ud af sådan noget. Gik alle konger frem for red i deres magt og vælde. De mægtede ej det mindste blad at sætte på en nælle. Så kan det vist ikke gøre smukkere. I mange år har min foretrukne, og det er vers 2, vi kommer til nu, af Herre, du der lader våren komme. Eller vi kommer til vers 2 lige om lidt, undskyld. I mange år har min foretrukne forårsbebuder, det har været, når vi til en gudstjeneste har sunget, Herre, du der lader våren komme, du der gør, at alt sig folder ud, nu da vintrens mørke tid er omme, vil vi takke dig af hjertet, Gud. Forunderligt. Det kommer til vers 2 lige om øjeblik. Det er både tekst og melodi, der går den sang til en forårsbebuder. Man kan sige,
at ligesom foråret i al sin herlighed og skønhed, hvert eneste år er en ekstraordinær velsignelse, der gives alle mennesker. Det gør os så godt, sådan ønsker Gud at velsigne den enkelte af os, så vi oplever hans godhed, hans almagt, hans omsorg i vores liv, og så at vi kan blive en velsignelse for andre. Man kan billedligt talt sige, at Gud ønsker, at vi skal være en slags forårsbebudere, opleve forårets skønhed i vores egne liv, opleve grøde, opleve blomstring, opleve vækst, og være, som sagt, forårsbebudere for vores omgivelser. Nu skal man ikke have en Ph.D. i biologi for at forstå, at der er en vis lovmæssighed i naturen, som er uomgængelig. Når markerne, når skoven, når haverne får sol og vand, så blomstrer det næsten automatisk. Den lovmæssighed er åbenbar for alle, der vil lukke øjnene op. Der er i virkeligheden tale om vaskeægte under, som skønt de sker for øjnene af os, let bliver så selvfølgelig, at vi overser det. Og vi tænker ikke, at der sker et mirakel for øjnene af os. Den lille forglem mig ej. Der er et mirakel, en stemmorblomst, det egetræ og så videre. Alle kan observere det. Kloge hoveder kan forske i det, uden helt at forstå det. Digtere skriver poetiske vers om det, og de sætter melodi til, og så kan vi alle sammen synge med. Ingen bliver nogensinde færdige med at forundres over det, der sker. Og nu kommer vers 2. I sangen, du der lader våren komme. Tak, at dine milde hænder tændte solens varme smil på himlen blå. Tak, det var i os, som om vi kendte saften stige, som i græssets strå. Det vi kan observere, det vi aldrig bliver færdige med at undres over, det som verset understreger, det er, at der er to grundlæggende årsager til, at alt spirer, at alt får blade, sætter blomst, vokser og fylder vores sind med fryd og glæde. Punkt 1 var, at du tændte solens varme skin, som der stod. Solens livgivende stråler af lys og varme, det er det ene. Det andet er tilgængeligt vand, der kan suges op af planterne. Det ubegribelige er, at solen befinder sig 150 millioner kilometer væk, i hvert fald hvis man regner fra hov. Ikke desto mindre er den stråler, der kommer i en afstand fra på 150 millioner kilometer, forudsætningen for alt liv på jorden. Uden sol, ingen liv overhovedet. En ting er den velgørende varme, vi nyder en dejlig forårsdag. En ting er lyset. Man kan næsten mærke bogstaveligt talt vintermørkets tungsind forsvinde, når man svælger sig lidt i stråler en forårsdag. Og man kan næsten mærke, hvordan D-vitamindepoterne de bliver fyldt op. Faktum er imidlertid, at alt liv i haverne, på markerne, i skovene, ja på hele kloden, er 100% afhængig af solen. Færdig slut. Solen er nemlig energileverandør.
til den proces, vi kalder fotosyntesen. Det er et af naturens uovertrufne mirakler, at vi har en sol 150 millioner kilometer væk. Den sørger for, at alle grønne planter kan starte en fantastisk proces, der skaber sukker til planterne, energi til planterne. Det viser Guds suveræne skaberevne, kreativitet og almagt. Når de milliarder og atter milliarder af grønkorn, der er i alle grønne planter, de leverer energi til den kemiske proces, der får vand og CO2, som vi snakker så meget om, og det er derfor, vi skal plante flere skove, for at der kan optages CO2 og sådan nogle ting. Det omdannes til sukker og ilt, og så kan vi få vejret. Det var dejligt. Det er grundlag for alt liv. Det er solen. Det sker uafladeligt i alle døgnets lyse timer. Det sker i græs, det sker i blomster, det sker i buske, det sker i træer. Det sker for øjnene af os hvert øjeblik. Det er Guds fantastiske idé, at det sker. Han bruger solen, og så bruger han vand. Men hvordan får planterne vand? Jeg gætter på, at I har glædet jer over mange egetræer. Har I nogensinde stået under et egetræ og så tænkt, hvordan kommer vandet egentlig 20 meter op? Hvis I skulle bære to spande med 10 liter hver 20 meter op, og hente to spande mere bagefter, og i en times tid gå op, så vil I vide lidt om, hvilke kræfter der skal til for at få vand 20 meter op. Det sker for øjnene af os. Hvordan får planterne vand? Et voksen egetræ suger eller pumper 400 liter i rundtal, 15-20 meter lodret op, ud i de mindste kviste og grene. Det skal bruges utrolige mængder energi. De største træer i verden skal have 1000 liter om dagen. Hvordan sker det? Sandheden er, det har man kun en vag idé om. Først for nylig er man begyndt at forstå lidt af processerne bag. Man har haft en idé om, at det er noget med hårdkarsystemer og ting og sager, men det forklarer jo ingenting, når det kommer til stykke. Faktum er, at ingen kan eftergøre det, medmindre man begynder at bruge strøm og pumper og sådan noget. Det er Guds fantastiske idé. Han lader det ske rundt om os. At det kan lade sig gøre. Vandet så at sige pumpes eller suges. Man ved ikke, hvad ord man skal bruge. Op gennem små bitte rør i barken. Nu kommer pointen. Hver eneste forår, så er vi altså vidne til, at vand og sol får alting til at spire og blomstre. Så livet i al sin herlighed, i al sin mangfoldighed, kan udfolde sig for vores øjne. Vi kan hverken gøre fra eller til. Der er en form for automatik i det. Bare der er sol, og bare der er vand. Gud gør det for øjnene af os. Og det har en undergørende virkning på vores velbefindende. Selv Salomo i al sin pragt, selv når vi finder de billeder, vi synes, der kan imponere, så kan det ikke sammenlignes med det, Gud gør i naturen. Jesus sagde, se på markens blomster. Det er det, jeg har forsøgt ligesom at gøre. Bibelen trækker en klar parallel til forårets mirakler. Sagen er nemlig den, at skal der være forår i vores liv? Skal der være grøde? Skal der være vækst, liv, blade, blomster og frugt? Skal der være glæde? Skal der være overskud?
skal der være livsudfoldelse, skal der være sejr i en ond og en grim verden med fristelser og synd og alt muligt andet, skal vi være til velsignelse og glæde for andre, så må vi lukke op for Guds sols livgivende energi. Og vi må suge til os og slukke vores tørst og drikke af det levende vand, som Jesus rækker ud til den enkelte af os. Der er ikke andre veje. Der findes ikke andre midler. Kombinationen af energien fra Jesus som retfærdighedens sol, det er det, han kaldes. Kombinationen af retfærdighedens sol og det levende vand, Jesus vil formidle til os, det kan starte forunderlige, guddommelige, kemiske processer, som skaber liv og vækst, ja, liv i overflod hos den enkelte af os, som er samlet her. Og det vil få Guds rige til at vokse i et vildt orgie af paradisisk skønhed. Det er potentialet. Der er kun én ting at sige en dejlig forårsdag. Kom så ud i solen. Der er kun én ting at sige til en gudstjeneste. Kom ud i Guds forunderlige sol. Vend ansigtet mod ham. Jesus kaldes retfærdighedens sol, eller solopgangen fra det høje. Lovpris ham. Tak ham. Stol på ham. Tilbed ham. I ord, i handling. Det er ren livsenergi. På samme måde må vi lade vores tørst slukke af det levende vand. Jesus sagde, om nogen tørster, han kommer til mig at drikke. Der er kun én ting at sige. Drik. Morgen, middag og aften. Jesus står med hånden rakt frem og tilbyder os levende vand. Bibelen garanterer, og al erfaring viser, at der vil starte guddommelige processer, der vil blive omsat til, og jeg nævner bare nogle ganske enkelte ting. Det er mangfoldigt, ligesom naturen er mangfoldig. Men det vil blive omsat, når solens energi, når Jesus får lov at varme os og lyse i vores liv, når vi drikker af det levende vand, så vil der blive omsat. Gud vil omsætte det i en kemisk proces i vores liv til lykkefølelse, til taknemmelighed, til frugtbare aktiviteter, uselviske handlinger, trofast tjeneste, fantastiske initiativer, tilfredshed, uventede løsninger på komplicerede problemer, ja, på håbløse problemer, kreativitet, glæde, himmelsk fred. Ja, jeg har endda hørt, at noget af det forunderligste, der kan ske, og sker, vi bliver lette at leve med. I søndagsskolen sang vi himmelske solskin, himmelske solskin. Lykke og glæde fylder mit sind. Himmelske solskin, himmelske solskin. Halleluja, Jesus er min. Når himmelsk solskin bliver blandet med levende vand, som Jesus lovede og vil give os, hvis vi rækker hånden frem og tager imod, så ved guddommelige processer tilsikre, at der bliver forår i vores liv. Det er den mest effektive kur mod vintermørke. Det vil billedligt talt grønnes i vores liv. Det vil spire, der vil blive grøde, der vil vokse, og det vil blomstre, og vi vil undres, som vi undres en forårsdag, når
vi går rundt i haven. Jeg glemmer aldrig, når jeg stod med far sådan en forårsdag. Det havde været solskin hele dagen. Så var der kommet en byge, og så kunne far stå der. Han kom ud og tjene, da han var 11 år. Så kunne han stå der med armen, så sagde han, det er rigtig grøde vejr. Har I set en flok unge? Har I set nogen kære, I holder af? Og så set dem bade sig i Guds sol, retfærdighedens sol. Har I set dem drikke vand? Har I set og hørt jer selv sige, der er rigtig grøde vejr? Det er det, der kan ske. Det er potentialet. Charlotte Rørt har været forundt nogle åbenbaringer, som de fleste af os ved, af Jesus, som har ført til, at hun er blevet en kristen. Hun har skrevet 3 bemærkelsesværdige bøger om sine oplevelser og følgerne af de her oplevelser. I hendes sidste bog, som jeg kun kan anbefale, prøver hun at få hold på, hvad tro er. Hun bakser med det. Hun har aldrig beskæftiget sig med det her før. Hun når frem til en fantastisk konklusion. Troen, siger hun, må jeg definere som visheden om, jeg er elsket af Gud. Smukkere kan det ikke siges. Vished om, jeg er elsket af Gud. Det er den største gave, noget menneske kan få. Den vished, at jeg uanset, hvor jeg står, hvad jeg står i, uanset hvad jeg beskæftiger mig med, jeg er elsket af den almægtige. Det var den samme slutning, Peter Bastian nåede frem til, da han for få år siden blev en kristen, inden han døde. Hans bog hedder, og den er også anbefalesværdig, hans bog hedder Altid allerede elsket. Det er det største. Det er det mest vidunderlige. Når vi forstår det, så bliver der grøde, og så bliver der vækst. Troens egentlige væsen er et himmels solskin, og det levende vand fra Jesus kan forlene os visheden om, at vi er elsket af Gud den Almægtige. Det er den største hvile, det er den største glæde, der kan forundes et menneske. Det er den mest vidunderlige energikilde, der findes. Foråret er en vidunderlig tid. Når planterne får sol og vand, bliver der grøde, og alting blomstrer. Det sker for øjnene af os. Bibelen siger, at det forholder sig på præcis samme måde i vores liv. Nord for Hov, der ligger der en lille biotop, som hedder Hov Skov. Det er ikke et stort område. Man kan gå igen på en halv time på den ene led og på 25 minutter på den anden led. Stedet er kendetegnet ved, at der er en kolossal frodighed derude. Og der er en artsrigdom, som kun få steder. Der vokser planter, som kun findes få andre steder i Danmark. Eksperter ynder at gå på opdagelse i Hov Skov. Vi har været der adskillige gange med eksperter, der har forklaret og fortalt. Det interessante er, at der er sandjord og ufrugtbar jord nord for skoven, øst for skoven, syd for skoven og vest for skoven er der store hedearealer. Hvorfor er Hovskov anderledes? Den lille plet, hvad gør forskel? Det skyldes kun én ting. Grundvandet står så højt, at der aldrig bliver tørre perioder. Aldrig. Der er altid rigeligt med tilgængeligt vand. Kombinationen af sol og vand skaber frodighed og vækstbetingelser. Jesus er retfærdighedens sol. Solopgangen fra det høje. Og Jesus siger selv, ja, det levende vand, den der drikker, at det vand skal aldrig i evighed tørste. Det er fantastiske billeder. Der er ingen af os, der kan misforstå dem. Vi kender det alt sammen fra vores ture i landskaber, fra vores haver.
Vi ser miraklerne for øjnene af os. Hvis vi vil opleve vækst, hvis vi vil opleve skønhed, forårsfornemmelser, blomstring og frugt i vores liv, så er opskriften enkel. Vi må lade os gennemfylde og gennemvarme af hans himmelske solskin. Vi må suge af det levende vand, drikke af det. Gør vi det, vil vi forundes de mest enestående og epokegørende oplevelser, noget menneske kan erfare. Vi vil opleve os elsket. Det vil give os energi, så der bliver forår, grøde i vores liv, og alting vil blomstre. Gud vil gøre det, så enkelt er det. Amen.